Han optager Mars. Okay, bare kom. Vi sidder her i dag med Mads Christian Kuby. Vi har fået lov til at interviewe ham om, hvordan det er at være normal eller unormal. Rigtig. Mads, Ja. betragter du dig selv som unormal? Lidt. Hvordan? Nej, fordi jeg var savnet de andre. Mads, hvis du skulle definere ordet normal, hvad vil det så være? Kedelig. Kedelig. Simpelthen. Efterfølger. Ligesom en af de andre. Bare en af flokken. Så jeg vil hellere være et sort for end et hvidt. Så jeg starter racist. Kender du nogen, som du ser som unormal? Unik, dig. Jeg er så ikke fucking unormal. Og Tobias. Og Alex. Hvordan er de unormale? De er sådan lidt. De er ikke ligesom resten af flokken. De er som de er. Altså, de er bare sig selv. I stedet for, at de skal spille en eller anden person, de virkelig ikke er. Hvad svarer Mads. Hvorfor tror du, samfundet har brug for en betegnelse som normal? Kan du definere det? Altså, hvorfor tror du, at samfundet behøver ordet normal? For at komme ud som andre. Okay. Hvad er det for nogle spørgsmål, man? Hvad er din holdning til at være normal eller unormal? Min holdning til at være normal, det er, at jeg synes, det er kedeligt. Jeg synes, det er ensartet. Jeg synes, at dem, der er normale, de er bare nogle efterfølgere. I forhold til dem, der er unormale. Dem, der er unormale, de er mere sig selv, kan man sige det på den måde. De opfører sig, som de vil. De opfører sig selv. De behøver ikke være ligesom alle andre, den samme stil. De går alligevel, de gør, hvad de vil. Ligesom hippier, på en måde. Ligesom hippier? Ja, hippier. Gør, hvad de vil. Mads, når du er sammen med dine venner, hvad laver du så? Jeg spiller fodbold. Og FIFA. Spiller PlayStation, mand. Hvad fuck laver jeg? Altså med Nicky. Okay, det glemmer vi bare. Fuck det der Nicky glemmer lige bare. Godt nok. Hvad laver du så, når du er alene? Udover at kokken er... Okay. Hvad laver du så, når du er alene? Du er ikke sammen med familien. Så du er ikke alene? Fuck det. Jeg ser film, spiller spil, skriver med folk. Jeg ikke løber nogle ture, træner. Det er jo ikke så meget. Spiser. Kage. Kage. Yes. Mads, tusind tak for din tid. Hold kæft, nogle lette spørgsmål, mand. Det må du nok sige.